paradokset er, at det faktisk ikke virker at skærme sig imod det. Altså hvis man føler sig for overvældet af det og for sårbar og sådan noget, så kan man selvfølgelig være nødt til i en periode ligesom at flytte sig fra det. Altså at flytte sig uden for transmissionsområdet. Det kan rent faktisk være nødvendigt, fordi samtidig så kan man bare ikke, man har ikke overskuddet, man har ikke centreringen til at rumme det.